Cheers. I kvartfinalen, så det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men nu er vi losers bracket, og så forhåbentlig så kan vi climb tilbage. If you could tell me about the ground conditions, like. Det er lidt vådt i dag. Så snart man har brugt banerne lidt, så bliver der helt vildt glat. Og selv med fodboldsko, fordi presset sidder bare i kager under ens støvler. Og så har man ikke det der grip, man gerne skal have. Ja, okay. Og så stakkels offentlig park her, hvis du filmer ud, så kan du se, at det er helt... baner hele tiden for at kunne se dem. Men altså, til trods for det, så synes jeg, det er rart at komme udenfor. Vi har spillet indendørs i vinter. Det slår der er lidt mere, så meget. Altså, det er så dejligt. Der er meget mere plads at boltre sig på, og det er virkelig rart. Det er virkelig rart. We practiced once before this tournament, and then we played like the Winter League together. We had a lot of matches together, but never against like players that were supposed to be better than us. So I feel like we're really stepping up to the challenge. Yeah, for sure. No, mate. Today I'm, you know, those like safari photographers that shoot the wildlife. That's me today. But then in their natural habitat. In their natural habitat, exactly. The spikers not playing the games. All talking about how they should do stuff. Well, this mammal is eating. He found his prey. The lunch. And he's destroying the lunch. Yes. Part of the tournament ticket. Courtesy of Roundwood Denmark. Yeah. Nice. Okay, so who are you cheering for, guys? I'm cheering for Blocksmith because they're a friendship team today. And then we're also cheering kind of for the guys in the same shirts because it's our teammates from Esbjerg. Nå, det var bare noget i starten af dagen, så var det bare besluttet for turneringen, at man sagde et tal, og så var der nogle andre, der havde det tal, og så skulle man ligesom holde øje med hinanden og støtte hinanden i løbet af dagen. Ja. 16-14. Okay. Hold kæft, en flot sav, Jeppe, ellers. That's good shit. That explains a lot. That's my whole body. We won the match. We won the match. Yeah, so now we are in the winners final. Beautiful. Yeah. I'm vlogging today, so. What? I'm vlogging today. Yeah, nice. Good. Unfortunately, we lost. Cruiser I til finalen? Hvad? Cruiser I videre mod finalen? Vi er i winners final. Winners final. Så hvis vi vinder den, så er vi. Ja. Taber den, så går vi. Nej, så er det ekstra liv, eller hvordan? I spillede mod Malte og... Nej, det efter. Og Smine og Hjalte. Okay. Ja, nu... Nej! Ja, jeg skal se... Yes, sir. What is going on? Sir. Sådan. Det er højt. Det er højt? Ja, det går godt. Sådan nogenlunde. Eller noget. Vi får flere point. Det er jo meget godt. Eller, ja. Vi har det sjovt. Vi har det rigtig sjovt. Ja. I er på skispil finale? Nej, vi røg ud i semi, så nu skal vi spille mod vinder, altså Asbjørn og David skal spille mod Aalborg-drengene, og vinderen af den kamp skal vi spille mod. Og det er så losers semifinale. Ja, så derfor skal vi jo spille. Okay. Skal vi spille? Så vi skal jo have den og vinder en kamp mere, så er vi tilbage i semi. Kamp mere igen. Det kan være det. Ja, jeg synes du havde nogle lange savetimer, der var det ikke så fedt.
Vi vandt 2 sæt i streg. Det var fint. Vi glæder os til at spille mod Asmina Hjalte nu. Den vandt vi over i gruppen, og så vandt de over os i kvartfinalen. Så nu skal vi så møde dem her i Losers. Så det er rematch. Rematch. Ja. Okay. Og vi er varme igen efter frokostpausen, så nu er vi klar. Ja. Vi er klar. Ja. Bossy. Yes, sir. That's crazy, actually. Nå, ej, hvor sjovt, men så har I bare kunne følge sig ad, kan man sige. Ja, det var ret smart. Altså, så har vi været sommerferie på samme tid, og så blev jeg til eksamen på samme tid. Okay, 3, 2, 1. Og med 4 stemmer, Ramsletti! Den har vi bare. Er det også jeres størrelse, eller hvad? Jeg har lige planlagt. Beautiful. Nice. Perfect.